Godt. Reglerne til Catan. Catan er et spil, som handler om at bygge huse og byer og veje og få ressourcer på sådan en spilleplade her. Jeg tror, vi starter med at kigge på, hvordan vinder man det her spil. Man vinder det her spil ved at opnå 10 point. Og der kan opnås point på en række forskellige måder. Der kan fås point for, at man bygger en by, for at bygge et hus. Så kan der opnås point, hvis man har mange riddere. Det vender vi tilbage til, hvordan man får dem. Eller hvis man har det længste stykke vej. Fra starten af er der på spilpladen, har alle et hus hver. Så på den måde kan man sige, at alle har 2 point fra starten, så man skal have 8 yderligere point. Første gang I spiller, så skal I bruge det her setup, der er her, som er sådan nogle quick start regler, hvor at I kan se, at der er sådan en oversigt over, hvordan skal spilpladen sættes op, både med hvilke felter skal der være hvor, og også hvilke tal skal der være på dem. Og rent faktisk så rundt på de her blå i kanten, at der er også nogle bestemte havne. I kan se her, er der en lerhavn, og den skal selvfølgelig også være på den rigtige side. Ligesom så en træhavn og så videre rundt i kanten her. Så det er også vigtigt, at de står rigtigt, når man sætter dem også. Der er også position for de forskellige huse og veje. Hvis man spiller et avanceret spil, så er der regler for, hvordan man tilfældigt sætter kortet op, og hvordan man så på skift sætter huse og veje på. Men det vender vi tilbage til. Fra starten af har alle nogle ressourcekort. Og de ressourcekort svarer til de lande, der er omkring et af ens huse. Så hvis jeg er den orange spiller her, så kan jeg enten vælge det hus, vi har her, og rundt om det er der en sten og 2 korn. Så jeg kan vælge at starte spillet med en sten og 2 korn. Eller jeg kan kigge på mit andet hus, som har en eng med får, en skov og ler her. Og træ og ler er gode ressourcer i starten, så hvis jeg skulle starte spillet her, jamen, så ville jeg tage ler og træ, fordi de skal bruges til både at bygge hus og bygge veje med. Så som gul spiller tager jeg et trækort, et lerkort, og den her eng et får. Yes. Det er det, jeg har til at starte med. Ligesådan gør alle de andre spillere, kigger, hvilket af deres hus vil de have ressourcer fra, og tager et af hver kort, der er omkring deres hus. Spillets gang går sådan, at den første spiller slår med terningerne, og kigger summen af de 2 terninger. Her der er summen, den er 2, vi lægger dem sammen. Og så finder man 2 ude på pladen, og der skulle gerne være, der er kun 1 toer, den er heroppe ved de her får. Og så kigger man, hvem har et hus ved siden af det her formark, og der kunne godt have været mere end 1 spiller, der havde et hus her. Og den spiller, der så har et hus ved siden af, lige nu er det rød. Det betyder, at rød får et får, også selvom det er en af min tur, at så alle får ressourcer ved siden af det tal, der nu er slået. Så jeg har ikke noget hus, der er lige oppe af. Jeg får ingenting, men røde spiller får et får, fordi at han har et hus opad. Så vi kan sige, at den røde spiller får lov at trække den her. Så har jeg mulighed for at bygge, og der kan jeg kigge på sådan det her kort, hvor pointene også stod på. Der kan jeg se, hvad forskellige ting koster. I kan se, der er prisen for en vej. Den koster et træ og et ler. Og så står der også en lille note der med, at hvis man er den, der har den længste vej, så får man 2 point. Jeg kan bygge et hus. Det kræver træ, ler, korn og et får. Det giver 1 point. Man kan bygge en by. En by, det er, hvor man opgraderer et hus. Så der skal ligge et hus i forvejen, så betaler man prisen hernede, og så må man lave det om til en by. Og den sidste ting, man kan, det er ikke noget med at bygge, men der kan man købe sådan et udviklingskort, som er et kort, man må trække heroppe fra det her, som kan give forskellige bonusser. Og det er også her, ridderne kommer fra. Så den der med de 2 point for den største riddersmagt, jamen de riddere, dem får man fra de her kort. Så det er det, man kan bygge. I den første tur her, så vil det give mening for mig at bygge en vej, fordi det har jeg råd til. Jeg kan betale en ler og en træ, som var det kostede, for at bygge en vej. Så dem lægger jeg tilbage i banken og betaler. Og så kan jeg bygge en vej. Og vejen skal hænge sammen med noget vej, jeg har i forvejen, eller et hus, jeg har i forvejen. Så jeg kunne lægge den her. Jeg må også lægge den ud her eller hernede. Men jeg planlægger, at senere, når jeg får råd til det, så vil jeg gerne bygge et hus. Og man må ikke bygge et hus en vej væk fra et andet hus, at det skal være mindst 2 veje væk fra et andet hus. Så derfor giver det mening for mig at lægge den her vej i forlængelse af, fordi at så har jeg mulighed for, hvis jeg får pengene til det, at bygge et hus her næste gang. Det gode ved at have et ekstra hus,
er, at så er der flere muligheder for at få ressourcer. Så når den næste spiller slår, jamen så har jeg nu lige pludselig et hus ved siden af engen. Så hvis der bliver slået 2 igen, så får jeg også får, fordi nu har jeg et hus der, hvis jeg havde råd til at bygge det hus. Ellers så fortsætter spillet egentlig bare på skift. Så nu har jeg ikke råd til mere, hvis jeg har brugt de her. Så har jeg kun får tilbage. Jeg kan ikke købe noget for et får. Jeg sender terningen videre til næste spiller. Næste spiller slår. Der kommer en sum. Det er en firmer. Vi kigger, hvor der er firmer hen. Der er her ved de her får. Så blå for et får og hvid for et får. Og lige sådan, så er der en firmer herover, hvor blå så også får en lær. Så det er et rigtig godt slag for blå her. Der er et slag, der er særligt. Og det er, hvis man slår en 7. Hvis man slår en 7, skal alle tælle deres kort. Hvis man så har, man tæller sin kort. Hvis man har mere end 7 kort på hånden, altså 8 eller flere, så skal man aflevere halvdelen af dem til banken. Så det er sådan lidt en straf for at sidde og holde på en masse kort, at så mister man halvdelen af kortene, når det bliver slået 7. Hvis man har et ulige antal, for eksempel hvis der bliver slået 9, så halverer man det 4,5, og så runder man ned. Så skal man kun aflevere 4. Så der bliver man sådan lidt til gode sæt, kan man sige. Udover at man skal aflevere sin kort, så er der ikke nogen 7'er på banen. I stedet for, så er der den her, som er en 20. Og 20'en, ham må man stille på et hvilket som helst felt. Det felt bliver blokeret. Det kan være, at jeg vil stille den ved rød ved sådan et røds hus her, for at genere rød. Fordi det betyder, lige nu så var det en 6'er. Hvis der blev slået 6 nu, mens 20'en står der, så tæller det her felt ikke som en 6'er længere. Så vil de to, den røde og den hvide, de vil ikke længere få lær derfra. Så på den måde er det også en god ting for den, der slår 7, at man får lov til at placere 20'en der. En sidste bonus for at placere 20'en her, er, at nu må jeg trække et tilfældigt kort, enten fra hvid eller fra rød, fordi de har hus opad. Så man kan sige, at jeg er 20'en, fordi jeg har slået 7. Jeg må blokere, jeg må stjæle kort. Og alle dem, der havde over 7 kort, skal smide halvdelen væk. Godt. Og sådan fortsætter spillet egentlig. Terningerne går rundt. Man slår, man får ressourcer. Hvis man har opgraderet til en by, man har betalt og fået sat en by i stedet for et hus, at vi har opgraderet den her til en by, så er den der er den 2 sejrspoint hver i stedet for 1, og den tæller dobbelt. Det betyder, at hvis der bliver slået for eksempel en 6'er, altså et felt, der er ved siden af vores by her, så må man trække 2 kort, fordi at man har en by. Så byen er bedre end huset er. At der får man flere ressourcer. I skal også lægge mærke til på brættet, at der er markeret nogen med rødt. Og det er egentlig dem, det er mest sandsynligt, at man slår. At 8 og 6 er de mest sandsynlige af de felter, der er på banen. Når man slår med 2 terninger, så er det allermest sandsynligt at slå 7. Og så er det næsten mest sandsynligt af de 2 tal på begge sider af 7, altså 8 og 6. Og derefter kommer 9 og 5, og så videre. Så man kan sige, jo tættere tallet er på 7, jo større sandsynlighed er der egentlig for at slå det. Og derfor er det her felt, som er en 2'er, et rigtig dårligt felt, fordi det er det, der er mindst sandsynlighed for at slå. Og lige sådan, så skulle der også gerne være en 12'er et sted, som også er dårligt, den er derovre. Så det er ikke nogen særlig attraktive felter. De mest attraktive felter er dem, der er tæt på 7, og de er markeret med rødt for at hjælpe en til at huske, at det er dem, der er de vigtigste. Ellers så fortsætter spillet rundt. Den længste handelsvej. Hvis jeg lige pludselig havde de 5 veje, der skal til for at få den, så får jeg det her kort, så har jeg 2 point. Men hvis en modspiller så bygger en vej, der er længere, bygger en, der er 6 lang, så får han den, så mister jeg de 2 point. Og lige sådan fungerer det også med ridderen, at der skal man have 3 ridderkort for at få den her, men hvis der så lige pludselig er en anden, der er flere ridder, jamen så får han den i stedet for. Spil slutter det øjeblik, der er en, der kommer op på 10 point. Så det kan være, at jeg havde 8 point i hus og byer herude, og så sørger jeg for at få bygget den længste handelsvej, og får det her kort fra en medspiller. Bum, de sidste 2 point, jeg manglede. Så har jeg 10 point, og så slutter spillet øjeblikkeligt. Så der er ikke noget med at spille runden færdigt. Det er egentlig bare den, der først når op på de 10 point.